Vi står her foran en af Hobbys helt populære modeller. En Excellent Edition 495 UL. UL betyder, at der er to lækre enkeltsenge i fronten af vognen. Denne vogn er fabriksmonteret med et sengeudtræk, sådan at de enkeltsenge kan laves om til en stor dobbeltseng. Der er en rundsidegruppe i bagenden af vognen. Der er et funktionelt køkken med stort køleskab. Og ellers så er det kendetegnet for Excellent Edition, at der er som standard hyggebelysning, der er indirekte lys i vognen. Vognen er monteret med en 1800 kg aksel, men igen den kan nedvejes til 1500 kg, alt efter hvor meget din vogn må trække. Rent til os, eller endnu bedre kig forbi vores butik. Hvad enten det er en vogn i renhandel, eller du har en byttevogn, så er vi klar til at give dig en rigtig skarp pris på netop denne vogn.